Jeg vil fortælle om funktionen af to variable. Forskriftgraf, nulkurve, snitkurve og masser af lokale ekstreme. Jeg tegner lige et eksempel på forskriften og funktionen af to variable. Der er to tal som input, og som output er der et tredje tal, som så kalder statnums til at tegne grafen. Grafen kommer til at ligge i et tredimensionelt koordinatsystem, for vi bruger allerede xy-planen til de to input-tal. Jeg tegner den x-akse her, y-akse her, som står vinklet på hinanden. Nu ser jeg det bare sådan lidt skråt op fra. Og z-aksen står også vinklet på den. Så det her, det er ligesom gulvet, og så lodret op, hvor gulvet står i z-aksen. Og hvis man tager grafen på den her, altså det kan jo indeholde både alt om x og y, og det kan også være produktet af x i eller andet gange og y i eller andet. Men lige præcis den her, den prøver jeg lige, den giver sådan en slags skål eller en vinglas uden stik, der ser sådan noget her, så fortsætter jo ikke langt op. Nu tørner jeg bare lige skærmen af og kan kigge ind i den, så det her, det er skålen, og det her, det er indersiden af skålen, jeg kan se, fordi jeg lige har vippet det lidt. Det er altså den her flade, den her skål, ikke indholdet, men bare selve skålen, der er grafen for lige præcis den her. Det kan selvfølgelig se ud på mange forskellige måder, det er jo bare lige det her konkrete eksempel. Så vil jeg lige fortælle om niveaukurven. Niveaukurven er, hvis man har fastholdt en bestemt sætværdi. Og nu tager jeg bare et eksempel og sætter sæt lige med tallet 2. Her ligger 1 på akserne, og så 2, det ligger så sikkert der. Så hvis jeg fastholder alle de punkter på den her flade, den skål-agtige ting, som bare har sætværdi 2, svarer det til, at jeg tager sådan en uendelig stor kniv og lige snitter her lodret. Ja, nu tegner jeg det sådan, det ser lidt skråt. Så det er sådan lodret her, og så om på bagsiden fortsætter den jo også sådan her. Så vil jeg få den her kurve, og det vil jeg lige regne ud, hvordan den ser ud. Det vil altså sige, at jeg sætter 2 ind på sæts plads herop, op på det her sæt. Eksempel, så vil jeg beslægge det med 2. Så trækker jeg lige en fra på vækstet listegn. Og så kan jeg se, at det er en cirkel med centrum i 0,0, x minus 0 i hjernen, y minus 0 i hjernen. Ind i den her plan, kalder man det, når man ligesom har taget en kopi af x-y-aksen og rykket op eller noget her. I det her tilfælde op, og radius er jo også 1. Så det bliver sådan en cirkel, og radius er 1, hvis det er sådan, det der med 2, hvis det ser ud til radiusen, vi bliver større, hvis vi har snittet lidt højere sæt. Det er niveaukurver, som der også bruger sådan geodetiske kurver på et landkort for at se, hvornår går vi højere op ad bjerget, og hvornår er der en sænkning og sådan. Hvis man snitter med en lodret væg, kan man næsten kalde det, sådan lodret over x-aksen her, så var det til at sætte y-linjen, så får man en snitkurve. Og jeg tager bare lidt eksempel, hvor vi har sat y-linjen 0. Hvis y-linjen 0 her er y-linjen 2, 1, 0, minus 1, minus y-linjen 0, så er lige lodret over her. Og så får jeg sådan noget, der ser ud af den her måde her. Det er jo så bagsiden her. Og jeg vil gerne vise, at den her kurve, prøv lige at regne ud, hvordan den ser ud. Så det gør jeg, at jeg sætter lige 0 ind på y's plads i den her op. Så tager vi f af x, 0. Så x i hjernen plus y, der var 0. Hjernen, du ser. Den forsvinder så, og så får vi ligesom en funktion, der kun afhænger af x, fordi y er jo et konkret tal. Nu fandt jeg bare lige på det konkrete tal 0. Men når vi kigger på et fast sæt, et fast y her, så får vi en funktion, der ikke afhænger af y, fordi y er jo blevet til en konstant, i det her tilfælde 0. Så når man laver snitkurve, så får man faktisk en kurve, der kun afhænger af den ene variabel. Jeg kan også lige prøve et andet eksempel, hvor jeg bare sætter x lige med et fast tal, så kalder man også et snitkurve.
Hvis jeg tager lige x lige med 0 her, det gør x lige med minus 2, minus 1, 0, 1, 2 og så videre her ud af. Så her, ligesom en lodret væg op over her. Den her, den er jo ude i rummet, jeg bare tegner den sådan her. Så jeg får en anden kurve her. Det viser sådan, giver sådan en parabel, ligesom den her. Vi ved jo grafen, sådan en her en parabel. Det giver den her også. Og når jeg lige... nu sætter jeg først tal ind på x's plads, nemlig 0. Og så står der 0 i anden, plus y i anden, plus 1. Den der forsvinder, så bliver det ligesom en ny funktion, der kun den afhænger af y. En parabel i x-z-planen, altså hvor y-z-planen er det her. Ja. Når jeg sætter x lige med 0 her, så er jeg i y-z-planen. Så den bliver ret væk over x-aksen. Godt. Og det er jo spændende, at de her snitkurver, de giver funktioner af én variabel, som vi kender rigtig godt. Derfor vi hurtigt kan se, at det her er en angrebsfunktion. De her to, det er de begge to. Så det må være parabler, der er grafer her. Godt. Så skal jeg også lige snakke med som lokale ekstreme, så det skal jeg lige opfinde noget differentialregning. Så hvis vi lige kigger på, hvad det siger, at differentiere sådan en funktion. Jamen, man kan enten differentiere den med hensyn til x, eller differentiere den med hensyn til y. Hvis jeg differentierer med hensyn til x, så skriver jeg det sådan f, og så sænket skrift x, f mærke med hensyn til x, sådan så. Og det betyder, at nu skal jeg kigge på den her funktion, og så bare betragte y som en konstant. X er den eneste variabel, herover er to variabler. Man skriver på den her måde, så x er en variabel, og y er bare en konstant. Så det kan være, at det bare står 10 her. Nu skal jeg differentiere det her, hvor jeg bare tænker på det her som konstant. Nu må jeg differentiere det forleden. X i anden, differentieret giver 2a, vi hjælper x i a-reglen, 2x, og plus en konstant, plus en konstant, det forsvinder, plus 0, det gider jeg ikke lige skrive. Når jeg differentierer den her funktion af to variable med hensyn til y, og der står y som sikker skrift der, så betragter jeg y som den eneste variabel, den her over x er bare en konstant. Igen differentierer jeg ledeligvis, og så får jeg kun 2y er den eneste, fordi der er med noget resten, de andre to er bare konstanter. Så det forsvinder ved differentiation. Hvis begge de her to funktioner, hvis man sætter dem lige med 0 på en gang. 0. Og der er den. Altså helt generelt. De her to, man kalder dem partielle afledte. Hvis de to partielle afledte er lige med 0. Så det punkt, man får ud af det, det ekstra med y, man får ud af det, kalder man så et stationært punkt. Det er en definition af ordet stationært punkt. Og det kan jo godt være, at der indgår både x og y her. Men nu er den her meget simpel. Så vi får bare et punkt, hvor x-værdien er 0 og y-værdien er 0. Vi kan lige regne z-værdien ud. Den er 0, 0 i anden, plus 0 i anden, plus 1, er lige med 1. Så det her punkt er et stationært punkt. Okay. Og man kan faktisk ved at differentiere en gang til, afgøre om det her er minimum eller maksimum, eller et, noget, der hedder sadpunkt, eller noget, du kan jo se bare. Men først vil jeg lige bevise det, sådan ved et par argument, at hvis man har lokalt minimum eller lokalt maksimum, så er det faktisk et stationært punkt, altså. Så den sætning herovre er nu med beviset. Så lad os sige, at vi har lokalt minimum for eksempel. Så vil jeg bevise, at når jeg så sætter jeg, at så giver den her 0 og den her 0. Og så ser jeg, hvis det her er et sted på fladen her, hvor z er den mindste, som du kan ikke se det i hvert fald. Det kan godt være en bølge lidt mærkelig her. Men du kan ikke se det den her i hvert fald et minimum. Men når jeg så snitter ved at lave den her lodrette væg over x-aksen, så får jeg som kurve, så vil det jo også være det sted, der er, så vil det sted her, der er minimum, så vil det også være minimum på den kurve. Det er godt, at jeg tegner sådan en særlig pæn der.
Så inde i den her, hvor jeg kigger på, lige i vores tilfælde, der var det jo faktisk 0. Der er den her funktion, den her parabel vil også have minimum. Hvis jeg differentierer den her parabel, så vil den også give minimum i, i det samme punkt her, ikke? Fordi hvis hele den her, hele fladen har minimum hernede, så vil sådan en graf, der ligger herinde i her, også have minimum herinde. Og det samme med den anden, bare til en afledte. Hvis jeg bare lige, og du vil kigge på, hvis jeg tager den der, så vil det også gælde på samme måde, at hvis jeg kigger over den lodrette væg, der ligger over her og snitter, så den graf, der kommer ud af det, den der kurve, der kommer ud af det, også er minimum hernede, hvis den har det. Det samme, hvis det var et maksimum. Hvis det her er det maksimum for hele fladen, så hvis jeg laver en eller anden snit herinde i, som svarer til den funktion, hvor jeg kun kigger på én variabel, så vil den jo også have et maksimum, også hvis jeg kigger på den modsatte. Så vil jeg pege os lidt frem, hvis se det der, det passer. Ja. Hvis der lige har lidt ekstra tid, så kan jeg også lige snakke lidt om, hvordan vi finder ud af, hvilken type stationær punkt, min maks, eller hvad den end måtte være her. Så skal man differentiere det her en gang til. Og den kalder man så det dobbeltafledede. Det ser sådan her ud. F mærke med hensyn til x begge gange. Og f differentieret to gange begge gange med hensyn til y. Og den kalder man dobbeltafledede. Og så kommer den blandede afledte, hvor man differentierer to gange den ene gang med hensyn til x, den anden gang med hensyn til y. Det viser, at det giver det samme, om det er x, y eller x. Ja. Og det fungerer på samme måde. Nu har jeg jo differentieret den her funktion med hensyn til x, det gav 2x. Så differentierer den med hensyn til x igen. Det vil sige, at alle de y'er, der er konstanter, der var altså ikke lige lavt, siden er lidt kedeligt. Og 2x differentieret giver 2. Samme her. Så differentierer den her med hensyn til y, den står der. Og skal differentiere den her med hensyn til y, den giver 2. Hernede, der starter med at differentiere med hensyn til x, det var den deroppe. Og skal differentiere den her med hensyn til y. Det vil sige, at x er bare en konstant, måske står der 2,5 lige ved 10, og den differentieret giver bare 0. Konstant spændende med differentiation. Hvis man så lige sætter punktet ind, og det kan, altså så jeg siger, mærke, det stationære punkt, x. Jeg sætter kun x og y-værdierne ind her. Det er rigtig hurtigt at sætte dem ind i de her konstante funktioner. Kald den her r, den her nede s. Jeg kan hurtigt sætte 0,0 ind alle de steder, der står x og y. Og hernede. Og r og t og s. Nu har jeg regnet r, t og s ud. Vil jeg i princippet sætte 0,0 ind i de her tre funktioner. Og så udregner jeg et udtryk, der hedder r gange t minus s i. Hvis det giver et positivt tal, så er det en minimum eller maksimum. Det vil så afhænge af den første, vi regnede ud, r her. Hvis den er negativ, så er det maksimum, og hvis den er positiv, så er det minimum. Hvis den her er negativ, så er der et stadepunkt. Et stadepunkt. Det er sådan et punkt på en sådan flade, hvor man kan sige, hvis jeg sidder på en hest nu, så sidder sadlen sådan og støtter mig på den her måde, så hverken falder bagud eller forud. Så er det sådan et minimum hernede ved min hofte. Men hvis jeg ser det fra den anden side, så kan jeg se, at mine ben vil lave sådan en kurve, hvor jeg har maksimum. Så der er minimum her, men maksimum her, mine ben laver hen over hesten. Der sidder jeg oppe på toppen af hesten, så er det maksimum. Men når jeg ser fremad, så sidder jeg i et minimum på sadlen. Så derfor hedder det et sadlepunkt. Hvis den her giver 0, er gang til minus s hjemme, så kan man ikke sige noget om typen. Så er det hverken min maks eller sådan. Vi kan lige rende ud her. I vores tilfælde, så render vi den der ud, der giver 2 gange 2 minus 0 i anden. Det giver 4. Og det er positivt tal. Så skal jeg også lige kigge på r. Der er bare 2.
den er positiv, så den er minimum.